fra Henrik Kro. Hvad så? Det så jeg. Det skal lige over. Skal ikke lade være så grov. En long match. Hvad så? Nå. Nå, det er jeg sikkert. Du hvad? Kan du ikke lige spørge? Prøv at sige, du har en god ven. Du har ikke med før. Eller? Jamen, Kro, du er ikke særlig høj rang, jo. Hold nu op, jeg har drukket så mange øl på grund af ham. Nej, det er jo... Det er jo en grov, vi ses. Vi snakkes, hey. Det gør vi, hey. Jeg har drukket så mange øl på grund af ham. Why you mad, bro? Men at spille med Mæle, ja, det tror jeg. Det synes jeg også, det er et validt nok argument. Jeg vil gerne spille med Mæle. Jeg har drukket så mange øl på grund af ham. Welcome to Premiere Mode. Voting is about to begin. Dog, det er det samme igen! Waiting for opponent. Ja. Hvad? Det var den for e-sportal. Var det ikke det? Nej, det er sgu ikke. What? For alt, om vi lige spiller med ham, der Mohammed der, ikke? Ja, det er jo det. Nå, okay, jeg sidder lige og tænker, hvad fanden? Jeg var helt forvirret der. Men han sidder og kalder mig cheater, det synes jeg faktisk, det ikke er i orden. Det er også første gang. Har du kæft? Ja, okay. Ja, okay. Lad os se, hvad jeg er. Ja. Inferno has been selected. Yay. Orm. Inferno. You'll be starting on the T-side. Sofistikeret unge mand. Nu er Normie. Kat Jam Lul. Hvad siger I til mit nye ærhorn? Ærhorn? Der er fuldstændig sne udenfor! Sne udenfor! Nej, vi gør. Så kører vi sgu igen. Det gør vi her. På motorcykel. Åh, det er det rigtige antal runder nu. Come on, let's go! Mohammed der, han er lidt toxic. Han viser bare godt, hvad han kan lide, ja. Det er jo. Sæt. Der er en kort i hvert fald. Skal bare have ham. Det er der. Vi er... Pit, tror jeg. Er han der på pack? Jeg kan flash over. Jeg kan flash over, Sepp. Nej, der er 2 CT. 2 CT. Maj, jeg har da tændt for min Wii. Skal vi lige have snacks, chat? Vi skal have snacks. Chat, jeg svæver på alt. Hvis jeg ikke snart får en Doom fra Saras, jeg brækker mig. Prøv lige over i den her, chat. Oats and Whey. Og der står bare loaded. Because I just came into this. Hello, chat. This is the new... Det var godt, jeg var på fullcam der. Hold kæft, man! Så er jeg sgu ind og blev lidt nervøs, hva'? Så skulle lige endelig præstere. CT. Ja, en CT. Fik ham CT? Nej. Jeg fik ham en roterer CT også. Død sig. Jeg har 2 CT nu. Åh, Mohammed. Sygt! En coffins, coffins. Coffins, kommer coffins. Nice! En mere lov. Ej, det er sygt. Nå, lad os se ting. Kom hans! Ja! Sygt! Hvordan kan han? Det er sat. Tak, smak af. Jeg tror, der var en af Balcony. Stod en metal. Balcony! Au! Oh. Runder! Balcony. Han fik ikke ham Balcony? Nu. Jeg tror, at den er clear. Hvad? Nej, han er stadig Balcony, nemlig. Ej, det var rigtig ringet der. Han er oppe af apps, lang gang. Vi gik han der. Vi får den der. Smoking. Jeg tror, han går ind på sig. Hvor er han henne, ham der? Jeg tror, han gik ind på sig. Det kan godt være short også. Sæt nu, sæt nu. Kan du gå frem? Oppe af apps. Så er det sæt. Ham til mig. Yo, lol. Kommer sgu nok ind korten. Flash i høj. Oh shit. Yo!
Han er vanvittig, den der. Tak, drenge. Jeg lavede totalt sindssyg forvirring ned i pitten. Wow! Spinnish, maybe go get some brightness. Jeg vil sige, det var altså lige et varmt nok shot, jeg ramte på ham der på site, der flikker ham. Du lader være med at peek mig på den måde der igen. Okay. Det er godt, så. En mere. Nice. CT. Ja, var han to gange. Hold lige op med at blive ovnet. Let's go. Wow. Hvad seriøst? Vi har mange af det her. Det er en, der smukker shorten. Det er en, der smukker shorten. Ja. Der er sikkert bit side. Nå, han står Fuck. PT. Ej, han er oppe i appsen, er lidt træls. Kan I prøve, som I kommer CT? Ja. Du kigger lige ind, du sigter faktisk på. På den! Oh my god, hvad er det, jeg var der? Jeg føler ikke, de godt kunne finde på at streamsnipe den der. Jeg kan flashe ud, hvis der. Syyyyy igen! Hvad skal vi? 5 mod 3, har vi ikke sejt? Nej. Så er der ikke balcony. Og så... Nej, jeg gik ind i apps! Ej, jeg er dum! Så library. Library, maybe. Flashback. Fuck. Ja, okay. Jeg aner ikke, hvor ham der er apps, eller ham der er balcony. Jeg må fandme gå ind i appsen, mand. Det er bare den der fucking af. Altså, hvis der vi kan få komme igennem til gennem CT, føler jeg, til B, så har vi, ja, så har de fuldstændig tabt den. Det er bare A, de formår at holde ned om de der er skide A, ved der. Jamen! Står midt med AV. Han er ikke på nede i spawn. Nice, buddy. Står i midten til højre. Jeg er imod korten. Han er i venstre. Så er det benet der. Mod de til venstre. Nice. Så sygt. 3-3. Den har jeg, den der. Vi skal komme igennem med CT. Nej, det sidder en lang. Det sidder en lang. I har smokes. I kan bare chill og så smoke af, så I kan løbe CT. Jeg skal ikke huske de smoke. Marco, jeg flasher dig igennem. Jeg flasher dig igennem, Marco. Jeg er klods. Hvad? Hvad er der smidt noget? Jeg flasher igennem, Marco. Nej, der sidder en... Jeg er klart. Flash er nu. Ja. Nice. Igennem CT. Okay. Jeg tror sgu ikke, vi kan komme CT. Kan du komme korten måske? Jeg er bange for, at der kommer en bag os her. Jamen, vi er bare nødt til at løbe CT, tror jeg. Der står en AV på A. Skal vi CT så? Ja, lad os gå. Der står en new box. Sygt det der. Nice spirit. Sidst er nok A. Den kom med den knæ, den psykopæte knæ. To shots væk, så må vi give endnu en giveaway ude. Han er der molo bag ham, han er low. Vi mangler sådan en giveaway, gør vi ikke? Jamen, ham der midten der, han skal godt nok fuck af. Nej!
Det vil være meget værre. Så kigger jeg lige på maden. Jeg skal lige se, hvor bumpen var. Satans. Smuk lang. B, tror jeg. Smukker, ja, jeg tror også, det er B. Men der er en oppe midten, og han er smukker. Ja. Sindssygt. Wow, jeg fik et chok. Kommer af, kommer af, kommer af. Helt ned rampe. Oj. Sindssygt. Nej, smukker af. Nice. Søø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 
Hvad laver de? Jeg ved ikke. Tænk nok, der var en deroppe. Der stod bare en og kiggede på mig nede i spawn. What the fuck, du? Hvorfor skal du skyde dig gennem hovedet? Jeg kan flytte dig. Du kan have en flytte dig. Jeg tror, vi har det. Jeg tiger den. Du er udsæt. Så B er slukket. Så bare jeg kan følge tilbage. En B. To B. Er de inden? Ja. En planter, den anden står på selv. Ej, hvad laver de? Fuck, jeg lukkede det der. Han lavede lige kødskjold. Jo, der er altså træls, der smuk, den gik i stykker. Det er også uheldigt, en smuk kigger i stykker. Det er sving den stang, tror jeg nok. Ja, okay! Det tror jeg. Skal jeg sige hej, ikke på stream. Det giver sådan en mærkelig følelse nede for neden. Når den svinges. Jo, svingsnakken. Åh, jeg får løg i hovedet! Åh, onion ind! Åh, der står en vest. Åh, jeg er splukket! Fuck, kom her, mand! Fucking dig, der blokker, mand! Nej, jeg er ikke kun, altså. Fjell Aversen. Jeg kan lige vende mig. Bare bedre. Ja, han er bare bedre. Og der er en ruins. Med AVP der. Kom, minder ikke før han laver et mål. Du tror godt nok bare, du er verdens bedste, mand. Det er med to, Jax. Ja. Okay. Ikke det her, Michael. Nej, det er ikke. Tag den. Tag en mere. Åh, oh, nej. Tag 10. Jeg skal have 10. De med den og muller med den. Åh, oh, shit! Jeg tror, det bliver B igen. En op midten med en AV. Åh, oh, shit! I har taget OB. Nice. Op midten. Smukke lang. En af jer løber en kort, to en kort. Ej, to en kort, ja. Løber han tilbage? Sidst, han løber herfra. Jeg rammer ham jo fucking to gange, mand. Ja, okay. Han smukke midt, der lige skal fade. Åh, der er en kort. Ej! Hvad fanden? Så er det der, min musen røg bare ned i gulvet. Det håber, at det ikke samt den op igen, så. Jamen, jeg ved ikke, hvad skete. Det var da også året vildeste streamsniper, han lige vidste, jeg var der. Okay. En mad er nede midt eller noget. Ja. En mad? Der er altså en, der svinger ned med den. Åh, oh, fuck, jeg troede, jeg købte. Tror jeg. Hvordan løber han igennem? Low. Second mid. Ej, ej, jeg skal bevæge. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der skete der. Spirit pusser mid.
Der er to døde her i hvert fald. Grenade. En dinget også. To på den ene. Og så en i rampen, og den ene er dinget. Og der er to, der er to. Inde i hjørnet. Jeg ramte den ene af dem. Det var sådan, at jeg kunne døre og pikke dem. Jeg har midt. Er det bananer, der er, Sepp? Ja, kom op nu. Sepp, please, du har den. Ja, jeg tænkte kraftedeme nok. Skid. Jeg er crush endnu. Jeg skal bare spraye de her dem, og jeg så ikke heller meget HP. Ja, ja. Og de to USP'er lige i hovedet. Fuck, jeg skal bare vente til en planter. Nice. Get in. Get in, lads. Spændende. Der er det fandme fik du to. Flashbang. Bare gå tilbage. Ramte du den ene af dem? Ja. To gange. Jeg kommer med dig, Marco. Jeg gik i minimap. Han planter den banan. En banan, ja. Bomb has been planted. Bare på nu, ja. Okay, jeg tror, jeg kigger nedad. Der er stadig sandbags. Hvad kar? Der rammer han altså bare i skallen. Jeg skal lige pludselig begynde at ramme godt. Det er bare ikke god nok til. Det siger jeg bare. Helt bærst. Bomb has been planted. Go for new box, tror jeg. Ej, jeg rammer ringen. Han står nede bag side, han går tættere på side. Han er lige til venstre for dig. De er begge to er der. Jeg er ikke så godt de her. Hvad skal du have nu? De flasher helvede til. Der er en lang. Noget balkon også, To pit. Kan du peak ham lang? Ej, det skete det der. Jamen, du ved ikke, jeg er der. Hold nu op. Jesus Christ. Nu ser man B. De sidder og troller så meget, det med. Spørg lige igen, har du haft en god dag, Mus? Ja, det har jeg da. Hvad med dig, bro? Nu lukker os, lukker vi lige en gang. Det gør vi. Og det er jeg klar på. Jeg køber stakker pæde fra. Han der Mohammed, var det ikke ham, vi gav test tidligere? Nu flækker han bare lige også lige pludselig. Ja. Hvad er for banan? Og så uden. Oh shit, de kommer ud! Vi skal hjælpe A. Ja, ud med den AV. De går bare forbi altid. Jeg kan løbe en rundt. Jo. Jeg kan booste, hvis der er spørgsmål. De har mullet og f... Ej, jeg fandt ned. Hvor det er uheldigt. Død. Jeg er også helt hvid. Jeg er død. Ind det. Jeg roterer tilbage til dig, Marco. Hvor kommer de hen? Det er egentlig det. Jeg spiller midt. Jeg spiller dybt bag, hvis der er. De er nede til at gå A, er det ikke det? Nej, de kan sagtens komme B. De smoker lang. Lang. Den er sygt. De kan ikke nok at B nu, kan de det? Nej. Lang. Går lang eller CC? Nice. Vigtig runde. Ham der har man bare ikke klar på. Ham er jeg ikke klar på. Det var Dale Dyt, men ikke klar på. Ser du, spotter du cross? Ah, men den one-tapper mig! Verdens bedste, seriøst. Kommer fuld B nu. Jamen, for satan. De
De rammer ja, seriøst deres livskud, dem her. Det er bare ikke nogen fucking utilities eller noget. Det går helt galt. Ja. Det går ikke. Altså, der er et eller andet galt med ham der. Hvorfor vil han have gået CT? Prøv lige at spille fullcamen rundt der, lige se hvad der sker engang. Skal bare lade være med peak, den der banan der, de får fuld kontrol over det med det samme. Så er bare for ind i. Flash op med. Ind med os. Med. Har lyst til at så meget mere rotere. Han er der, Marco. Bare hold. Jeg er bumpen. Jeg er top med. Skal nå. Han er bumpen igen, tror jeg. Ja, det har han. Flashbang. Begge to side. En helt ind i hjørnet. Se en helt ind i hjørnet. Nej, jamen altså. Fuck, det var nederen det der. Fuck, nok. Jamen, jeg er ked af, at jeg spiller det dårligt. Det er lidt. Fint, det var dem der spillede top mystisk lige pludselig. Ja, de blev lige pludselig gode. Nå, tak for spil, drenge. Ja, tak for games. Så skygge. Ja, tak for games. Åh, ja. Go again. Hvor meget fylder den store musemod? Målene står jo inde på hjemmesiden, så kan du tjekke der.